Skal med. Nå ja, jeg bare er med. Vi har. Hvad tager du for det? Eller hvad har du? Yes, det kan vi prøve så. Hvor meget? Hvad skal du have? Hele. Og hele posen? Det er en deal. Kom med dig. Nej, jeg skal ikke have noget af det der. Kedeligt. Skal vi? Lad os prøve. Ja, okay. Skål. Det smager ikke noget. Nej. Ej, det... Ej, det er helt væk. Det er væk. Okay, se. Jeg kan ikke få det af. Se, der er en elefant. En elefant? Ej, det er en grillkylling. Så nu skal vi have det med. Hej, er det ikke godt? Hej, det er det. Hjælp mig. Hvor fanden er det, de skal hen? Ja. Vi lader lige hestevognen komme forbi først. Ja. Ja. Go. Katrine.
enhjørning. Den flyver. Jeg troede, den kunne flyve. Ej, vi kan da også flyve. Ej, tror du det? Ja, vi kan alt. Kan vi alt? Se, du har vinger. Ja, det har du også. Ej, lad os prøve at flyve hen til den. Er du klar til at flyve? Vi hopper ud i det. Er du klar? Nej, hvad der er sket? Nej, hvorfor stoppede jeg dem ikke? Den går efter struben. Vi hopper ud i det. Er du klar? Ej, okay, nu skal vi så gå det. Det kan vi godt have med det der. Det var et klip af. Nu. Se, der er den der enhjørning, vi red på. Du red på. Jeg var enhjørning.